Hej børn. I dag så skal vi have en Pythagoras. Nej, ikke igen. Det er ikke så slemt. Altså, du skal tænke på, det er A-anden plus B-anden lige med C-anden. Hvilket betyder, at du finder den ukendte side af noget, som man aldrig har vist før, faktisk. Det er faktisk virkelig spændende. Sådan, læreren. Det er bare helt korrekt, det der. Skide godt, læreren. Det kan du godt lære noget af, min ven. Det er sgu da fucking kedeligt, det her lort. Så hvad fuck snakker du om, mand? Okay, børn. Nu skal vi til at regne nogle opgaver. Så hvis I går sammen to og to, så har jeg skrevet nogle opgaver op her på tavlen, som vi skal regne. Og så kommer I bare op til mig, når I er færdige. Åh, oh my god. Okay, så. Vil du være sammen med mig, eller hvad? Der er ikke andre, der gider. Vil du det, eller hvad? Hallo, jeg spurgte dig faktisk noget. Jo. Jo, kan vi godt. Hallo. Hvordan kan jeg lige tage det lort der? Jamen, jeg mangler opgave 6. Så skynd dig sgu da lidt. Vi har ikke hele dagen, vel? Ja. Hr. Jensen, jeg er færdig nu. Hvad snakker du om? Vi skal da sammen. Det er jo gruppearbejde her. Vi er færdige, hr. Jensen. Ej, hvor dårligt siger det der, mand. 1. Min mor hun lærte mig, at jeg skal forsvare mig selv mod bøller ligesom dig. 2. Jeg har lavet det hele, så du våger bare og skal mig ud en gang til, okay? Jeg er kommet her for at få en uddannelse for at blive læge måske. Det ved jeg sgu ikke. Det finder jeg nok ud af en dag. Hvis du tror, du er så sej, så pjek fra skole. Tag med mig. Hvis du kan noget, men det tror jeg fandme ikke, du kan. Ja, selvfølgelig så er det. Jo. Fint nok. Så kom. Hvad kan du? Hey, undskyld mig. I skal altså sidde og arbejde. Vi skal bare lige på toilettet lige hurtigt, her Jensen. Bare fordi jeg skal lige kunne tisse, og han skal være nummer 2. Ja. Ham.